hvor du lige har kigget. Okay, mine damer og herrer, vi starter med på fjerde plads har vi Femur! Ja, vi har voteret. På tredje pladsen har vi Lira! På anden pladsen, mine damer og herrer, har vi Sara! Har jeg lavet en fejl? Det er ikke godt. Du har lavet en mistake. I made a mistake. Det er derfor, jeg laver rapmusik og ikke er dommer normalt, jo. Jeg kan godt se, at jeg skal give kvarevejer. Var det ikke det, jeg sagde? Det her papir, det kan ødelægge en ung menneskes liv. Var det det, jeg sagde? Det er nummer. Okay. God damn, hvorfor jeg skal gøre det så for gud? Okay, mine damer og herrer. Lav noget larm for aftens største brøler fra Mark Johnson! Okay, vi prøver en gang til. I skal lige bære over med mig her, mine damer og herrer. Det kunne jo også godt være, at jeg bare gjorde det her for at se, om jeg kunne slippe afsted med, hvem jeg synes, der skulle vinde. Så nu prøver vi igen. På tredje plads. Nu skal jeg lige være sikker. Mark skal tage over. Nej, for nu er du givet mig mikrofonen. Lige om lidt, der begynder jeg at breakdance og alt muligt. Oh my god. Fjerde pladsen har vi Sara! Jamen sådan er det. Du skal give et nummer på grund af den her brøl. Okay, mine damer og herrer. På tredje pladsen. Jeg kan bare høre folk, der står og råber her med, Mark, for helvede, hvad laver du? Okay, mine damer og herrer, nu kommer vi til anden pladsen for Lia. Så du får en buket igen. Og mine damer og herrer, jeg kan være sikker på, at jeg siger den rigtige vinder nu. Dommerne er enige om, at det er den rigtige rækkefølge. Okay. Vinderen i aften er Mark Johnson! Okay.